Det er både sjovt og kreativt at arbejde med beton. Og selvom hverken Anton eller jeg er uddannet struktør, altså en der arbejder med beton, så kaster vi os gerne ud i det. Vi vil lave fire haveborer, og der er altid noget at lære, også i dag. Jeg har lavet en, en ramme, så giver det lige noget fugemasse rundt sådan, at det får en afrundet blød kant. Vi har beklædt dem med koboldblå plastik, ikke for at de skal være blå, men for at overfladen skal være super glat. Det er perfekt. For at få alle boblerne ud af betongen og dermed sikre en overflade uden små huller i, så vibrerede vi med en vibrator. Efter små tre uger tog vi pladerne ud af formene med begrænset succes. Bordpladerne er super pæne, men der har været en fejl i cementen. Den har fået fugt, så det holder ikke til en skid. Belært med nyhøstede erfaringer gik anden støbning perfekt. Alle kan støbe i beton. Og vil du være rigtig god til det, så klik ind på Gør noget.nu og tag uddannelsen som struktør.